Yes. God lørdag. God lørdag aften. Det er godt nok flot vejr der. Og tænk på, at det er 1. oktober i morgen. Morgen er det oktober efterår. Så det er lørdag nu. Den der reklame gælder fra i morgen søndag. Så jeg har fået, fik min førtidspension fredag. Jeg har været nede og hente for 300. En lille Netto, og før det har jeg næsten brugt 1000 kroner. Jeg har brugt 1000 kroner på min kaskredit på lidt over en uge på at købe alt muligt, som jeg skulle bruge i sidste uge og de næste 14 dage. Så det har jeg gjort, fordi så kan jeg have gemt 500 kroner af min YouTube-penge. Jeg vil prøve at gemme 1000 kroner af min førtidspension. Jeg har 2000 tilbage. Måned er så ikke særlig mange penge. Og så ud af de 2.000 vil jeg gemme 1.000 kroner. Fordi jeg havde min opsparing var nærmest 0 kroner. Så som jeg har så set købt det, som jeg skal bruge de næste 14 dage. Jeg har toiletpapir og køkkenruller og sådan noget. Jeg har købt barbergrejer og sådan noget. Så skraber, blade og sådan noget. Nu er kameraet gået ud af fokus. Så købte jeg ekstra deodorant og vatpinde og alt muligt. Det koster ikke så meget, men det hele det løber jo op samlet. Købte banan til 1 kr. Styk i Lidl. Jeg købte ekstra hård shampoo i bilen. Det koster ikke så meget, sådan noget, men det hele løber jo op. Så skal jeg jo have pålæg og sådan noget, købe pålæg i Lidl. Lidl havde, og det har de stadig gjort lørdag i dag. De har sådan nogle til 15 kroner. Mega billigt, godt nok skulle have flere af dem. Købe ekstra pølse og sådan noget, der ligger hernede under. Pølse 5 kroner stykke. Og ost og sådan nogle ting. Også købe sådan en i Netto 40 kroner. Der var 10 kroner, jeg vil lave 4 æg. 4 spejlæg, jeg købte brunsovs. Ekstra syltetøj. Også købt syltetøj. Jeg har købt en masse ting. Købt sådan en syltetøj. 20 kroner. 15 kroner. Sådan en bolognese. Hvad er fint nok. Købt 3 chili con carne. Så er der også mad deroppe. Der er også ris. Masser af ris. Ikke masser. Der er stadig på kilo. Jeg har også 3 kilo ris. Så så sådan set, der er 3 kilo is der også. Så kan du sikkert fare ned. Men det er også svært, så du godt være, at vi skulle til Lidl og købe. Men jeg skulle lave de der æg. Så man kan selvfølgelig også bare tage til Lidl nu og købe 2 cola og købe sådan en mørbom cola til 15 kroner. Så lad os se, hvad der er. Så jeg har mange knækketæner, så det er svært og sådan noget at tygge. Det er noget billigt. Kilo pære er billigt. Det er også billigt. Jeg ved ikke, om det er de der Lidl Spot smørbar. Milbone 200 gram smør. Nej, jeg ved ikke, om det er de der tilbud, man skal være medlem af den der Lidl klub. Så det er jo helt vildt billigt, jo. Jeg bruger ikke smør lige nu, fordi jeg prøver at holde min vægt nede, så men nu tager jeg jo på hver måned. Men jeg skal ikke have noget smør, jeg skal ikke til at spise et kilo smør hver måned også. Det er ellers også billigt, men der er ikke mange gram der i. Så der er kun 350 gram i. Til sidst er der nærmest kun 300 gram. Der er 300 gram. Til sidst får man sådan en bøf. Til sidst sælger de sådan nogle pakker der på 250 gram. Kylling smager dejligt. Fisk spiser jeg ikke så meget. Jeg spiser fiskefilet og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Sådan noget veganer kød skal jeg ikke have noget af. Det har jo ikke noget at gøre med kød. Kortelette og sådan noget. Jeg begynder at købe de der dato-tilbudsting nede i Netto.
se, det er også billigt, 6 kroner, men det er så 800 gram kartofler, men det er også billigt jo. Men det er jo så fra i morgen, ikke? Så det kan jo være hurtigt. Jeg har sådan en bøf til 15 kroner for Netto. Så der er der, hvor jeg kunne få en gang kartofler der. For 6 kroner med en bøf til. Men jeg skal også spille en grund til at købe, jeg bliver ved med at købe og købe noget, når jeg nu har så meget i fryser og sådan. Så det er jo også billigt, 5 kroner og sådan noget. Så godt være, at jeg skulle have de også gode sådan en fromage og sådan en chokolade, ikke? Og sådan en af hver. De gode også, Paris og toast, de gode at have i fryseren også. Så det er sådan noget, jeg skal købe lige en, to af dem og to af dem og sådan noget. Så nu tænker der er pålægspakker, men nu har jeg mange forskellige ting. Det kunne være, at jeg skulle have noget skinke, men nu har jeg alt det andet, må jeg spise, hvad jeg har, fordi der er kun 400 tilbage. Vi skal ikke have noget chips. Vi skal ikke have noget pølse og sådan noget. Så tortilla chips, de er for hårde, det kan jeg ikke med min, de skærer i mine tandgummer. Fordi mange af mine tænder knækker, så jeg kan ikke spise nogen hårde chips. Guacamole, det er sådan noget, man kan bruge til chips, tror jeg. Der er mange gode ting. Så er der Halloween. Skal vi heller ikke have noget af, ikke? Halloween, pizza eller spillet. Kunne godt købe sådan en, for så det er også meget billigt. 53 monster pizza. Tomat cheddar og pølse. Du kan godt købe sådan en for sovskyld. Sådan en Halloween. Billig pizza. En Alfredo. Så, men altså, på en grund til at købe noget, når jeg har, jeg tror endda, jeg har en pizza i fryseren. Så det gør vi så ikke. Så det kunne meget godt at have sådan en kogeplade. Godt bruge en ny stegepande. Man skal ikke købe sådan nogle ting nu. Så det er meget godt at have sådan et ekstra kogeplade. Så skal ikke have noget sådan rigtigt. Så sådan lidt hygge, men altså pludselig ikke fare ned i Lidl i morgen. Billig rigtig cola. Lammekøl og sådan noget. Det er noget, der smager godt også. Og sådan noget også. Toiletbørst. Jeg på mangler håndbrus og sådan noget, jeg gjorde det mange år. Jeg mangler sådan en slange, måske jeg få købt. Så billige havartiost. Det er billigt. Så det ved jeg ikke, vi skal. Men jeg vil bare stoppe videoen, så tror jeg ikke, jeg skal have noget i morgen. Jeg tror bare, vi skal vente på mandag og betale mine regninger. Så. Nej, der er ingen grund til at fare ned i Lidl nu. Så jeg mener bare at spise, hvad jeg skal tage et glas cola. Så næste uge kommer der jo nyt tilbud. Så jeg køber nok noget af det der fromage og sådan noget. Vi starter med at betale mine regninger på mandag. Så vil jeg lige gøre mine penge op. Så jeg skal også købe noget til mit American Truck Simulator. Så købe Texas Stand. Koster 118 euro. Som er sikker. Det er sådan, at jeg hellere have 150 kroner til cola, tror jeg.
Det er min miniopsparing. Min miniopsparing til flasker her. Kan jeg have en mere? Sidst på morgen, jeg tror ikke, der var nogen der. Nå, der var der, så vi købs. Poser, flasker her. Så jeg vil gå i seng igen, når det står der. Det er min mini-opsparing, så jeg går ned og sælge flasker. Og de køber en åndssvæg, to cola, en cola, en pose chips eller sådan noget åndssvæg. Mere eller mindre gået seng. Jeg klokker en gang tre. Så er jeg gået seng igen. Jeg ligger cirka om klokker tre nu. Så jeg ligger og ser Star Trek. Det er sådan noget, der går ud i rummet, space. Så er jeg lukket ned igen. Kommer ikke kilo mere på, så flyser jeg fra et sted nu, så lige ved at købe slik og chips og sådan. Jeg tager 1,1 kilo på, jeg tager på hele måneden, over 10 kilo nu. Min husleje, det er kun lørdag nu, mandag morgen blev min husleje betalt og sådan. Så der er et langt måned. Op, men lad os stoppe videoen.